Yes, jeg har en potensfunktion. Potensfunktion til funktionsforskrift. Den ser således ud. Ja, den er pissegod. Yes, så har vi b gange x i n. Så skal jeg forklare, hvad de forskellige ting betyder. B, det er her, hvor vi tager en i x. Yes. Og b, det er her, hvor b, det er her, hvor grafen den skærer i punktet x1. Gider I holde jeres mund, drenge? Virkelig. Det er svært at koncentrere sig. Og A, det afgør, hvordan grafen ser ud. Der er 3 forskellige måder, grafen kan se ud. Den kan være faldende, langsomt stigende og stigende. Og det afgør man ved, hvis A er mindre end 0, så ser grafen sådan ud. Og hvis A er større end 0, så ser den sådan der ud. Og er A så større end 1, yes, ser den sådan her ud. Skide godt. Og A, det er altså det tal, vi sætter som eksponent. Yes, skal vi videre. Skide mange informationer her. Så står der også i opgaven, at man skal forklare, hvordan man får en funktionsforskrift ud fra 2 punkter på Så man har 2 punkter, så skal man kunne lave en potensfunktion. Og der har vi en formel til at finde koordinaten for A. Og den ser således ud, den hedder y2. Ej, jeg undskyld Per. Yes, nu kommer det her. Til logaritmer selvfølgelig, fordi det er her, vi har at gøre med potenser. Så logaritmen til y2 minus logaritmen til y1 divideret med logaritmen til x2 minus logaritmen til x1. Så får vi punktet A. Og for at få punktet B, så skal vi bruge 2 punkter. Vi skal bruge det ene punkt. Så lad os sige, at vi bruger y'erne, så hedder det, eller lad os sige, at vi bruger 1, så hedder det y1 divideret med x1 i A. Skide godt. Og så har vi ligesom funktionsforskrift. Problemet er, jeg skal lige tjekke spørgsmålet. Okay. Skal vi se, om der er mere? Ja. Der er ikke mere at sige. Jo, der er bevisen. Det kan jeg ikke sluk.